Og jeg har desværre ikke set det til på senderen her. Det er bare en buschauffør, der siger, at det ikke betyder en skid. Den der, de 200 kroner, hun får skattelettelse. Svar til 3 ristede hotdogs. Fantastisk. Hej, jeg hedder Jonas Herby. Jeg hedder Claus Galbo Jørgensen. Velkommen til Økonomiske Principper. Hej Jonas, vi snakkede om skattelettelser i sidste uge. Det gør vi. Og jeg synes, det skal vi snakke lidt mere om, fordi der har været snak om derude i de små hjem, og hvis man følger lidt med i medierne, at de her skattelettelser er ikke særlig store, og slet ikke dem for, hvad skal vi sige, helt almindelige mennesker, der har sådan mellemindkomster. Ja, det var blandt andet et indslag i Tæt på Sandheden med Jonathan Spang, med en buschauffør, som mente, at det betyder ikke noget som helst for hendes økonomi, at hun har fået en skattelettelse på cirka 200 kroner, så vidt jeg husker. Og det kan jo godt overraske noget for sådan en som mig, som måske ser lidt mere kritisk på statens størrelse end de fleste. For vi snakkede lidt om sidste gang, hvor meget det egentlig var, at de her skattelettelser betyder for staten, eller for det offentlige økonomi, den samlede økonomi i det offentlige, ikke? At de mister 0,6% af de samlede indtægter, som det offentlige har. Og så er der, i forbindelse med den her skatteaftale, har regeringen fremlagt sådan nogle beregninger for sådan nogle, de her familietyper, hvor man går ind og ser på, at en enlig uden børn, der er funktionær, hvor meget får den person i skattelettelse, og så videre, ikke? Mm. Og der er faktisk sådan, der er det også lavet nogen for enlige arbejdere, og hvor meget de så får skattelettelse, ikke? Og der kan man se, at de får altså en skattelettelse på 2.900 kroner, og det svarer til 1,1% af den disponible indkomst. Altså 2.900, det må være om året, ikke? Jo, lige præcis. Så det passer meget godt, det passer meget godt med de der på 100 kroner om måneden. Ja, lige præcis. Og der er også, jeg kan lige prøve at tage et par stykker af dem her, ikke? Der er en funktionærfamilie med 2 børn, de får 0,7% mere. Så er der en direktørfamilie med 2 børn, der får 1,4%. Og så er der en direktørfamilie plus med 2 børn. Jeg går ud fra, det er nogen, der tjener rigtig meget, for de taber så 0,4%. Det er nok det, nogle af dem her, der top-skat, ja. Lige præcis, det tænker jeg har faktisk ikke været så meget nede i beregningerne, fordi det, jeg synes var interessant, det var, at de her tal her, de er jo, for alle dem, der selvfølgelig taber på det, men så dem, der får skattelettelserne, de får altså relativt mere, end det offentlige taber. Men alligevel så bliver det ligesom fremstillet som, at altså, det betyder ikke en skid, og Jonathan Spang, han samlede det så med, at du kunne få 3 rester ned i pølsevognen og sådan noget, ikke? Altså, det er ikke så dårligt, 3 ristede hotdog. Ja, det vil jeg også gerne have med. Men underforstået, at de penge her, det betyder ikke noget som helst, når man giver dem til borgerne. Men når man tager det fra det offentlige, så det var så ikke en del af hans program, kan man sige. Men andre steder i medierne har det så været, når man tager det fra det offentlige, jamen så er det et kæmpe problem, ikke? Fordi der bløder det virkelig, ikke? Ja. Og jeg tænkte lidt, at vi kunne måske prøve at så snakke lidt om, hvad kan forklaringen være på det her? Altså den ene forklaring er jo, at man at den her, som jeg tror også, du var inde på sidst, at der er de her koncentrerede gevinster og spredte omkostninger, ikke? Så for når man samler det i det offentlige kasser, så lyder det her cirka 7 milliarder. Det er jo rigtig, rigtig mange penge. Det lyder rigtig mange penge for for almindelige mennesker, og det er det også. Det lyder som rigtig mange penge, og man kan jo for eksempel oversætte det til x antal sygeplejersker, som lyder som mange, eller så mange hjemmehjælpere, eller de forbedringer, man kan lave i psykiatrien, eller hvad ved jeg. Hvis man ligesom indsætter det på et specifikt område, så kan man godt se, at på det område, der vil det gøre en stor forskel, og det er jo et ubetinget rigtigt. Og sådan er det. Det er jo så meget tydeligt, kan man sige, i hvert fald lige på det område, der vil man så kunne se en meget tydelig gevinst. Mm. Og på det, der står der på den anden side jo så, at når man fordeler de her skattelettelser ud på mange, hvilket der lader til at være opbakning til, at man skal fordele de skattelettelser på mange, og ikke for eksempel kun give det i topskattelettelser til de få, men at man breder det ud til mange, altså også til lavindkomst- og mellemindkomstgruppen, jamen så per person, så bliver det et relativt lille beløb, eller det kan man diskutere, altså 2.000-3.000 kroner er også en hel del penge, men altså et par hotdogs om måneden på en god pølsebar, vil jeg sige. Det er ikke nede fra... Det lyder som en god nogen, ja. Nej, det er ikke nede fra 7-Eleven, det der i hvert fald. Men det vi skal huske her, det er jo ikke meget anderledes, end hvis man sagde til alle steder i den offentlige sektor, at nu skal vi spare 0,6% af jeres årlige budget, og så giver vi det hele til psykiatrien, eller giver det hele til nogle af de andre ting, som du nævnte, ikke? Fordi så vil man jo få den samme effekt, og de samme lidt spredte omkostninger, ikke? Jo, men jeg tror, det koger ned til en måde, altså noget helt, man skal sige, menneskeligt basalt, og det er, at vores, hvad kan jeg sige, sanseapparat har svært ved at opfatte små ændringer.
Vi er sådan ligesom reageret, eller fine-tunet til at reagere på lidt større ting, og derfor kan det, sådan de der mange begge små, kan forekomme så meget lidt. Men alligevel har det en betydning. Altså man kan sige, hvis man virkelig ville føre det der argument ud i livet, så ville det jo være en vinderstrategi at sige, alle danskere, nu skal I alle sammen aflevere 3 kroner, så kan vi samle 18 millioner kroner ind på den måde, og det kan vi så give til 4 tilfældigt udvalgte. Vi giver det til økonomiske principper på podcasten. Vi kan for eksempel give det til det gør en kæmpe forskel. Det gør en kæmpe forskel for os. Fedt, mand. Så bliver vi vildt glade, og alle kan stå og kippe med fladet og sige, hey, nu har Jonas og Claus fået en masse penge, og det er jo dejligt for dem, og det vil kun koste 2 kroner for alle de andre. Så er alle, og det er jo ligegyldigt med de der 2 kroner for alle de andre, så er alle glade, ikke? Men sådan er det jo bare i virkeligheden, og altså, man kan jo føre det ud i ekstremer det her og sige, så kan vi blive ved, ikke? Altså, så kan vi blive ved, så skal vi bare blive ved med at beskatte mere og mere, eller blive ved med at tage små beløb fra mange og give til nogle få, og altså til sidst så står vi jo et helt uholdbart sted, ikke? Så den type argumenter, det holder bare ikke. Altså ved første øjekast giver det jo på en eller anden måde mening, ikke? Altså man kan forestille sig det der med, at der er jo ingen, der opdager, hvis du tog 2 kroner fra dem. Men når man så tænker mere logisk over dem, så falder de fra hinanden, ikke? Præcis. Jeg tænker, der er faktisk et andet argument, som jeg synes lidt ligger i den her historie her med de her hotdogs her. Og det er sådan altså sådan en, hvad skal man sige, sådan lidt en underliggende idé om, at borgerne, de spilder deres penge på sådan noget tant og fjæs som hotdogs og biograftur og sådan noget, ikke? Mens i det offentlige, altså kernevelfærden, der bliver de virkelig brugt på noget meget, meget vigtigt. Og det kan jo, teorien kan det jo godt være rigtigt. Altså det kan jo godt være, at man får meget, meget højere marginalnytte for pengene i den offentlige sektor. Men altså, der er også eksempler på, at man bruger tingene på nogle underlige ting i den offentlige sektor, ikke? Vi har jo snart om det her projekt på en boligskatter, der blev sat til, hvad det kostede 96 millioner til at starte med, ikke? Og så blev det til 4 milliarder, eller hvad det var. Så der foregår også spild i den offentlige sektor, så jeg tror ikke, man sådan uden nærmere undersøgelse skal sige, at der er større spild i den private husholdning, der er i den offentlige. Snart tværtimod i min holdning, ikke? Men altså, der er i hvert fald nogle mekanismer, der gør, at, hvad skal vi sige, spild måske nemmere kan forekomme i den offentlige sektor, eller i store organisationer i det hele taget. Det kunne også være meget store virksomheder eller lignende, hvor der er nogle økonomiske hvad skal vi sige, mekanismer, der gør, at spild ligesom nemmere kan være der, og det skyldes jo det simple faktum, at hvis du sidder og træffer beslutninger om andre menneskers penge, så passer du måske lidt mindre godt på pengene, end hvis det er dine egne penge, der handler om. Altså du går kun ned og køber den der hotdog, hvis du synes, det giver en god værdi for dig, når det er dine egne penge, der betaler. Men hvis du, hvad ved jeg, skal... Du bruger andres penge på andre mennesker, ikke? Ja, så du går hverken op i omkostning eller kvalitet. Så, altså, det gør du selvfølgelig. Det gør man selvfølgelig. Ikke nær så høj grad. Men, præcis. Ikke lige så høj grad. Jeg tror, de fleste kender det måske også, hvis... Ja, hvad vil jeg, hvis man er i en eller anden sammenhæng, hvor man er bevidst om, at det ikke rammer nu kommer der en... Ja. Må jeg komme med en indrømmelse? Jeg har en telefon her, som er kæmpestor. Og det var bare fordi, det var den dyreste, ikke? Jeg havde ikke lige luret, at det var min arbejdsgiver, der betaler, ikke? Og jeg havde så ikke luret, at grunden til, at det var en dyr, det var fordi, det var en større telefon, og jeg havde faktisk ikke spillet interesseret i sådan en stor telefon. Jeg ville gerne have haft en, der var lidt mindre og lå lidt bedre i hånden, men jeg endte med at købe bare den dyreste, ikke? Og det er jo lige præcis, fordi jeg brugte andre folks penge, ikke? Ja, du gjorde ikke lige så meget... Her, det er måske lidt dumt med. Ja, du gjorde ikke lige så meget umage med dit valg, måske overvejet benefits og kost, fordi det var nogle andre, der betalte. Jeg tænkte, jeg skal bare have den bedste, den skal holde nogle år, så jeg skal bare have den bedste nu her, ikke? Ja. Og dermed ikke sagt, at det altid kører sådan, at folk er ligeglade med dem, der træffer beslutninger i den offentlige sektor, de bare skalter og valter med pengene. Det er slet ikke det, vi siger. Men der er bare nogle tendenser, der trækker i af de der... Ja, på marginalen, ikke? På marginalen, præcis. Ikke? At du ikke har den samme effekt der. Ja, man kan jo se det, når vi snakker... altså, når vi har generalforsamling i Haveforeningen her, så bliver det virkelig debatteret, hvor meget skal de her fællesudgifter og sådan noget være, ikke? Og skal der nu bruges nogle penge på det, ikke? Og det er jo fordi, at der er en meget... Altså, der er 109 husstande i vores haveforening, og den, som man betaler faktisk en relativt stor del af det her, ikke? Ja. Men min fornemmelse er, når folk så går ned og stemmer i stemmeboksen, jamen så stemmer de ikke. Altså, så betyder de der omkostninger meget mindre, fordi der tæller man omkostninger med mange flere, ikke? Så der er den der spredte omkostninger og koncentrerede benefits. Claus, går nogle af dine børn i privatskole? Nej, det gør de ikke. Det gør de. Vi har skrevet vores børn op til nogle... Nu vores datter kommer også til at gå i offentlig skole, fordi hun ikke kom ind på en privatskole. Og en af grundene til det var faktisk, at... Nej, det var det ikke. Det passer ikke. Men da jeg var inde og kigge reglerne for det, så sagde de, at man blev skrevet op, eller man kommer til efter anciennitet. Så hvis man er skrevet op meget tidligt, så kommer man foran dem, der er skrevet op sent. Det virker på mange måder rimeligt, ikke? Jo. Men altså, man kan også først...
man kan først blive skrevet op, når man er født. Altså man skal ligesom have født barnet for at blive skrevet op, ikke? Men det betyder jo faktisk, at dem, der er født tidligt på året, de har meget, meget bedre mulighed for at komme ind på skolen, end dem, der er født meget, meget sent på året. Og vores datter, hun er født 18. december, ikke? Så nu blev hun ikke skrevet op med det samme. Men selv hvis hun var, så havde hun faktisk stået lidt dårligt i lotteriet. Og det fik mig til at tænke på nogle af de ting her, som vi egentlig måske sjældent snakker om, men som faktisk har relativt store implikationer for, hvornår på året man er født. For jeg ved, kender du det her med det her tjekkiske landshold i ishockey? Nej. Og jeg kan ikke huske præcis, hvor mange spillere de var, men det er noget med, at de var 25 spillere eller sådan på det landshold, og der var kun 2 af dem, der var født i første halvdel af året, og alle de andre, de var født i sidste halvdel af året, ikke? Okay. Og det er fordi, at i ungdomshockey i Tjekkiet, der bliver man åbenbart delt op relativt tidligt. Sådan er det jo masser af sportsgrene. Altså bliver man delt op, så de gode, de kommer til at spille på første hold og sådan noget, for de bedste trænere og sådan noget. Og den opdeling, den sker relativt tidligt i ungdommen, hvor der er relativt stor forskel på, om du er født 1. januar eller 31. december. Der er jo stor forskel på at være, 8 år og 1 måned, eller være 8 år og 11 måneder. Altså der er ikke noget mærkeligt i, at i gennemsnit er man bedre eller stærkere, når man er 8 år og 11 måneder, end når man er 8 år og 11 måneder. Ja, man er både større og har bedre koordination, og altså en hjerne, der fungerer bedre og så videre, ikke? Så man er på alle mulige måder bare 1 år foran, eller næsten 1 år foran, ikke? Og det er jo sådan nogle ting, som, altså man kan sige, det er jo ikke noget, der ligger jo ikke noget, det er jo nogle ting, det er noget, vi har valgt som samfund, at vi ligesom lægger den her struktur ned over og siger, at hvis du er født inden for den her grænse her, jamen så ender du med på en eller anden måde at blive diskrimineret, ikke? Altså hvis du er født sidst på året, jamen så har du bare dårligere mulighed for at klare dig i sport, og i mulighed for at komme ind på privatskoler, end hvis du er født tidligt på året. Ja, det er jo et udslag, at man af praktiske hensyn bliver nødt til at bunde folk lidt sammen. Man kan jo ikke have en skoleårgang for hver dag i året, altså man er nødt til at bunde folk lidt sammen. Det har vi så valgt at gøre på årsbasis. Det giver sikkert meget god mening, man gør det. Men der er så bare de her, lidt utilsigtede konsekvenser af, at man er ikke lige gammel i sådan en klasse. Og noget, der faktisk er lidt sjovt, det er det. Jeg kan huske fra dengang, jeg gik i skole, og der taler vi altså tilbage i 80'erne, jeg startede i folkeskolen. Der var der flere fra min klasse, der sprang børnehaveklassen over, og faktisk startede et år tidligere. Jeg er årgang 80, men der var også et par årgang 81'er i min klasse. Det var relativt almindeligt dengang, at jeg tror også, det var fordi muligvis noget med, at det var lidt nyt det her med 0. klasse eller børnehaveklassen. Det var noget, man relativt nyt havde fået indført, og der var mange forældre, der syntes, der er der ingen grund til, at mit meget, meget kloge barn skal gå i 0. klasse, det spilder tid, lad os smide dem direkte i første i stedet for. Og det betød, at man havde nogle stykker der, som jo nok i virkeligheden var rimelig skarpe, fordi deres forældre havde vurderet, at de var skarpe nok til at starte i skolen et år før, men alligevel bare var et år mindre af forskellige årsager. Det sjove er, at i dag kan jeg konstatere, at det er ud fra en lille sample, men jeg synes nu også, at jeg har læst nogle artikler om det, at i mine børns klasser, der er ikke nogen, der er et år ældre end yngre end de andre, men til er det ikke helt ualmindeligt, at forældre vælger, at deres børn skal starte et år senere, netop for, at de ikke skal være bagud deres klassekammerater. Og det er nok fordi, der er en del forældre, der har indset nogle af de her effekter her, ikke? At de kan se, at det er en fordel, at deres børn ikke så at sige er bagud fra start, så hellere lade dem starte et år, altså sammenlignet med deres klassekammerater, så hellere lade dem starte et år senere i skole, så de er lige det større end deres klassekammerater, og har en bedre chance for ligesom at være med på niveau med deres klassekammerater. Og der er det så desværre som økonom, man siger, at der findes jo ikke valg, der findes kun trade-offs i ens liv, ikke? Fordi hvis I kan høre noget, der rasler, så er det min computer, jeg tror, der kommer et eller andet ned i blæseren. Nå, anyway. Det er så galt. Men, hvad hedder det? Fordi det betyder jo også noget for, når du kommer ud på arbejdsmarkedet igen. Lige præcis. Fordi du kommer, det er det, når man laver det trick der, og sender sit barn et år senere i skole, jamen så sker jo lige præcis det, at man også er, har et år mindre på arbejdsmarkedet i sidste ende. Altså man må antage, at folk, man rammer nogle fysiske skavanker på et tidspunkt, der gør, at man ikke længere kan arbejde, og det vil man jo så have, et år, reelt set et år mindre til ude på arbejdsmarkedet, og på den måde er lidt bagud. Ja, og det springer jo helt ind i det her med, at der er masser af debat om det her med nedslidning, og hvornår skal man have pension og sådan noget, ikke? Og det rammer jo også relativt. Det undrer mig nogle gange i den her nedslidningsdebat, at der er så stor snak om man skal gå på arbejde, eller gå på pension 1 år før, eller 1 år efter. Altså 1 år tidligere, eller 1 år senere, og hvor vigtigt det er, fordi der er nogen, der er nedslidt og sådan noget, ikke? Men man snakker aldrig om, at der er jo nogen, der kommer ud. Altså pensionen er knyttet op på ens fødselsdato.
Mens når man kommer ud på arbejdsmarkedet, det er knyttet op, altså stor del af ens liv er knyttet op på ens fødselsår. Så du kan have 2 personer, som har et helt års forskel i, hvor lang tid de egentlig er på arbejdsmarkedet. Ja, hvis man bare har fyldt the straight line, altså hvis man ser bort fra det, jeg lige snakkede om, at man kommer før eller senere i skole, men bare kørt the straight line hele vejen igennem, jamen så præcis afhængig af, hvis du er født i januar, så er du bare ældre, når du kommer ud, hvad skal vi sige, og færdig med teknisk skole eller universitet, eller hvad du nu går på, så er du bare næsten et år ældre end en, der er født i december. Ja, lige præcis. Men hvad egentlig grund, så når du aldrig op til overfladen, men i debatten der, men det er det så nu. Ja. Skal vi springe videre, Claus? Lad os gøre det. Vi skal uddele den bommert. Det skal vi. Og jeg ved, du har nogle kandidater med. Det har jeg som altid, har et par kandidater med. Det er jo en del af min yndlingsbeskæftigelse, det er altså at sidde og hisse mig op over ting, som folk gør. Jeg har 2 kandidater med. Den ene er faktisk relateret lidt til Cepos, så det kan være, at den dør på det, men nu tager vi den lige, ikke? Det er en, jeg prøver at hun hedder Kira fra SF, hvad hun hedder? Hun er medlem af Europaparlamentet. Jeg finder lige hende frem her. Kira M. Peter Hansen, som ja, det er en lang historie, men for at gøre det kort, så er hun ude og kritisere et debatindlæg, som en af mine kollegaer havde skrevet, hvor hun siger, at hun tager fejl i en masse ting. Det er jo meget uenig i, men skidt med det. Men så skriver hun som en af så henviser hun faktisk til hende her Claudia Goldin, som vi snakkede en lille smule om, hende der fik Nobelprisen i år, som er set på kønsdiskrimination blandt andet, altså kvinders rolle på arbejdsmarkedet, og hvad de får i løn og sådan noget, ikke? Og så skriver hende Kira her, at som en af hovedforhandlerne af loven, altså en lov om lønåbenhed, der skal bidrage til at lukke løngabet mellem mænd og kvinder, er jeg naturligvis fuldstændig uenig i, at loven ikke kommer til at virke. Og så ender vi sådan til, at hende Claudia Goldin, hun faktisk har skrevet, at altså, der er lønforskel mellem mænd og kvinder. Men det, hun så måske glemmer at fortælle, det er, at hende Claudia Goldin, hun skriver, at nu prøver jeg at snakke på mit Danish, ikke? At but while this analysis tells us that what might level the playing field in the labor market, it doesn't follow that the solution can be achieved through regulation. Actually, it suggests the opposite. Så vi har et medlem af Europaparlamentet her, som sidder og fejrer, hun er med til at lave noget lovgivning, som skal løse det her problem, som Nobelprismodtagerne siger, at der har identificeret, at der er lønforskelle. Men samtidig så siger den her Nobelprismodtager, at regulering er nok ikke den rigtige måde at så løse det her på. Det kommer nok til at gøre problemerne værre, ikke? Så det var det ene bud. Ja, og hvis vi måske lige skal blive ved det, der er jo ikke noget mærkeligt i, at der er nogle, man kan sige, uenigheder om, hvad effekterne er af forskellige typer regulering. Og det er jo ikke sådan, bare fordi man har vundet en Nobelpris i økonomi, så er man nødvendigvis ret i alt, hvad der vedrører økonomi. Man kan stadig tage fejl og være uenig. Men det, der måske også virkelig gør det til en bommert her, det er, at vores Europaparlamentsmedlem her, hun henviser direkte til denne her økonom som en begrundelse for lovforslaget. Og i hvert fald det citat, du hiver frem her, Jonas, det peger på, at pilen faktisk peger den stik modsatte vej, hvis man i forhold til, hvordan man skal løse de her Lige præcis. Ting, men... Og nu vil jeg sige, altså hvis man så skal være helt fair, så er der jo ikke noget, der siger, bare fordi en person siger noget fornuftigt, så kan jo samme person sagtens sige noget forkert bagefter, ikke? Eller noget, man er uenig i. Så man er jo ikke nødvendigvis knyttet op på alle ting, som personen har sagt, bare fordi man refererer til noget af personens arbejde. Så der har Kira jo lidt en åben dør, ikke? Men anyway, det var den ene forslag til bommerten. Og så, som vi også nævnte sidste gang, så var det her med, at regeringen ville afsætte nogle milliarder til velfærd. Og noget af det, som jeg... Ja, vi skal spole tilbage. Der var jo det her rådighedsbeløb, man har identificeret med nogle store regnemodeller, og ved at justere lidt på nogle tal ind i de modeller formentlig, og opdatere nogle forudsætninger, så har man fundet det her rådighedsbeløb på, jeg kan dog nok huske, var det 48 milliarder, tror jeg, hvor man har brugt cirka en fjerdedel på skattelettelser, eller det ligger man op til, og så den sidste del af det lægges der op til, skal bruges på det, man kalder velfærd, eller i hvert fald øget offentlig forbrug. Investeringer i velfærden, ikke? Og det er lige præcis det, jeg synes, der skal være på. Det der med at kalde forbrug for investeringer, for ligesom at... Det er sådan noget, der hedder ikke... Det er en eller anden form for washing. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Men det der, hvor man ligesom bruger et andet ord, for ligesom at signalere, at nu gør man noget godt, og det kommer godt igen, ikke? Men i virkeligheden er det jo bare offentlig forbrug. Altså, der er ikke nogen som helst... Der er ikke noget investering i det, der er sådan umiddelbart i hvert fald. Det er bare, det man jo normalt kalder investeringer, det er, hvad skal vi sige... Når det giver det afkast. Når man køber, præcis når man anskaffer et eller andet form for udstyr, eller det kan også være noget
noget viden, som mod en forventning om, at det giver et senere afkast. Og det er den primære, faktisk den eneste grund til, at man gør det. Man investerer ikke i en ny maskine, bare fordi, at selve maskinen på en eller anden måde i sig selv er fed. Man gør det, fordi at man kan bruge den til noget bagefter, som giver et afkast. Og det er jo det omvendte med de såkaldte investeringer, man taler om i velfærd her. Det er jo noget, hvor man gerne vil have det umiddelbare forbrug, altså det, at man, har nogle... Det er bedre plejehjem, eller hvad det kan være. Bedre plejehjem, eller andet, det vil man gerne have. Så håber man måske også, at der er nogle afledte effekter på sigt, at folk bliver lidt mindre syge, og det kommer også til gavn og sådan noget, det er også rigtig fint. Men det er nok lidt en tilsnigelse at kalde alle 32 milliarder for rene investeringer. Det er nok mildest talt en tilsnigelse. Det er det. Jeg kunne godt tænke mig, at de brugte de rigtige ord om det, altså bare sagde, at vi øger det offentlige forbrug med 32 milliarder. Så måske kunne vi lige øve det i samme boldgade, kunne måske også lige tage ordet velfærd der. Der har jeg altså også altid haft det lidt svært ved med, at man i hvert fald visse dele af politiske spektrum godt kan lide at kalde et hver form for offentlig forbrug, det kalder man for velfærd, og privatforbrug, det kalder man skattelettelser. Jeg kunne egentlig bedre lide, at man talte om offentligt forbrug og privatforbrug, eller offentlig velfærd og privat velfærd. Altså det er også velfærd for mig, når jeg køber en ristet pølse, som vi snakkede om før. Det er rigtig fin velfærd for mig at spise en hotdog nede fra den lokale. Men derudover køber du også, du kan også købe masser af klassiske velfærdsydelser, ikke? Altså det kan man nemlig også. Kiropraktor eller fysioterapeut eller tandlæge eller hvad det er, der skal du også betale for det, ikke? Lige præcis. Så det her med at sige velfærd er offentligt forbrug og sætte lighedstegn mellem de to ord, det har jeg da også lidt svært med. Ja, hvad vil du så kalde velfærdsstaten? Offentlig forbrugsstaten, eller... Jamen, jeg synes egentlig godt, man kan tale om velfærdsstaten. Det er fint nok. Og det er så en del af det, man gør, når man har et socialt sikkerhedsnet og så videre, at vi forsikrer os gennem staten. Det synes jeg er fint nok. Men at sige, at enhver form for offentlig brug er velfærd, og at der ikke er noget andet, der er velfærd. Altså velfærd er offentligt forbrug. Det er lighedstegnet mellem de to ting. Det er nok det, jeg har lidt svært med. Ja, men det synes jeg, du har meget godt. Men så, altså, jeg synes bedst om det er, som bogen. Ja, generelt er det hele princippet om, at investeringer altså man kan investere i velfærd. Men nu er det lige det nyheder, jeg havde fundet frem, som med link på til. Jamen, er det den, vi tager? Det synes jeg, de får på den. Så skal vi snakke om et emne, som jeg har haft på vores to-do-liste, jeg ved ikke hvor lang tid, nemlig handel. Ja. Og gevinsterne og ulemperne ved handel. Det er rigtigt. Det er noget, vi har gerne ville have tale om længe faktisk, og det er jo sjovt nok, igen, nu kalder vi os jo økonomiske principper, og det er jo blandt andet inspireret af sådan et første års økonomifag, og der handler det faktisk nok nærmest det allerførste, man overhovedet snakker om. Og nu er vi i afsnit 32 efterhånden, tror jeg, 33 måske, og vi har simpelthen ikke haft det op som hovedemne nu, så det er på høje tid. Og en ting, som jo gør det her emne ret aktuelt, det er alt den her snak omkring Rusland og Kina for eksempel, og måske allermest Rusland. Vi står i en situation, hvor vi rigtig gerne vil frigøre os fra at handle med Rusland. Der er også en hel del bekymring om Kina. Hvorfor handler vi så meget med Kina? Hvorfor er vi så afhængige af at handle med Kina? Og hvis vi igen tager med Rusland, hvorfor er det egentlig, vi i hvert fald indtil for kort tid siden handlede så meget med Rusland, og i virkeligheden vel også bare ret afhængige af for eksempel russisk gas. Hvorfor det, hvis det er så forfærdeligt? Hvorfor gjorde vi det så overhovedet til at starte med? Altså, jeg skal sige en helt korte version af handel for mig, det er altid sige, at handel det er jo faktisk bare en eller anden kæmpe fabrik, hvor du kan smide bacon og vindmøller og legoklodser og sådan noget ind i den ene ende, og så kommer der iPhones og gas og hvad vi ellers skal bruge ud af den anden ende, ikke? Det er jo sådan en helt korte beskrivelse af, hvad handel er, fordi det er jo... Det er i hvert fald, hvis du ser det fra sådan et nationalt perspektiv, at man kan sige, at Danmark i gåseøjne smider bacon og vindmøller og Wegovy-tabletter ind i den ene ende, og så kommer der iPhones og så videre, som du siger, ud i den anden ende. Men man kan også bare se fra det helt, fra et personligt perspektiv, altså for mig, fra et helt personligt perspektiv, der består handel i, at jeg kan sidde og skrive nogle notater og lave nogle gode regneark og så videre. Det putter jeg ind i den ene ende af den maskine. Hvad kommer der ud i den anden ende af maskinen? Der kommer et hus, hvor jeg kan bo, og der kommer en ferietur en gang imellem, og alle de andre ting. Og ristet hotdogs ejer for glemmen. Det er da fantastisk, ikke? Man kan konvertere regneark til en ristet hotdog. Det er da fantastisk. Altså, det synes jeg i hvert fald. Men der er også en masse, hvad skal man sige, jeg ved ikke, jeg synes egentlig, at i Danmark har det rykket sig rigtig meget siden 80'erne og 90'erne, hvor der var sådan lidt mere
hvor man taler rigtig meget om handelsbalancen og sådan noget, ikke? Men jeg tror stadigvæk, der er mange, der har sådan en, det som økonomer vil kalde en merkantilistisk opfattelse af handel. Altså det med, at det skal give overskud. Ja. Altså vi skal have overskud som, altså Danmark skal have overskud på handelsbalancen, fordi det på en eller anden måde skulle være godt. Ja, det var noget, ja, man snakkede rigtig meget om det i Danmark tilbage i 80'erne, fattige 80'erne der. Det kan jeg sagtens huske, 90'erne for den sags skyld også, at vi skal passe på betalingsbalancen, og vi har underskud på betalingsbalancen. Det skal vi virkelig passe på med. Det er også en debat, der faktisk kører ret meget i USA, ikke mindst. Altså Donald Trump, han har nogle gyldne citater, nu har jeg ikke lige fundet dem frem til den her snak, om hvordan han sidder og græmmer sig over, at man har underskud over for Kina, og man taber en masse penge på handelen med Kina, fordi man har et betalingsbalance underskud over for Kina i USA. Ja, det er jo ikke særlig meget anderledes end at sige, at du har et underskud. Altså du har et kæmpe overskud over for din arbejdsgiver, ikke? Fordi han køber alt muligt hos dig, men du har så et kæmpe underskud nede i den lokale menu, eller hvad nu, hvor du bruger dine penge, ikke? Og i den lokale biograf og så videre, ikke? Fordi der bruger du rigtig mange penge, uden at få noget tilbage. Og det kan også, der er sikkert også, hvis vi opgør det kommunalt i Danmark, så vil der også være nogle kommuner, som kørte med stort handelsunderskud i forhold til andre kommuner, fordi de købte mange flere ting der, end de solgte, ikke? Men det er jo ikke noget, vi går op i. Og det er jo alt sammen, altså i bund og grund er det jo det samme. Altså fordi det kan godt være, at du handler med en, altså nogle gange handler med en tysker, og han er tilfældigvis på en eller anden, han er på den anden side af en streg, hvor vi så opgør transaktionen på en bestemt måde i forhold til, hvis du handler med en person, der er på en, altså i Danmark, ikke? Men det gør det jo stadigvæk til det samme i bund og grund, at du handler med et andet menneske, eller en anden virksomhed. Og så har du et stort handelsunderskud lige i forhold til den person, men du har så handelsunderskud i forhold til andre personer, og samlet set nivellerer det sig jo så, ikke? Jo, præcis. Så det her med handel på tværs af landegrænser, som økonomer ser vi det egentlig ikke så frygtelig meget anderledes end alle mulige andre handler. Jo, der er selvfølgelig nogle forskelle, der er noget valuta, og der kan være nogle handelsbarriere, ting og sager, men hvis du kigger på det helt ned på det fundamentale niveau, så om du handler med en tysker, eller en svensker, eller en kineser, eller en, der bor over på den anden side af gaden, så er det sådan set de samme mekanismer, der er på spil her. Du sender nogle penge den ene vej, han sender nogle varer den anden vej, eller omvendt. Det er det, der sker. Ja, lige præcis. Og det er det samme med gæld, ikke? Altså når vi snakker om, nu har vi stor udlandsgæld, eller nu har vi stort, udlandet skylder også penge. Men igen, så skal man også huske på, at det er jo ikke, altså Danmark skylder jo ikke noget til udlandet, eller har en fordringer på udlandet, som sådan, fordi Danmark er jo ikke en person eller en virksomhed eller noget. Det er jo bare en geografisk opgørelse. Det er jo personer og virksomheder, som enten skylder penge i udlandet, eller har noget til gode i udlandet, ikke? Og når man så summerer alt det sammen, så kan man så enten have en udlandsgæld, eller en udlandsopsparing, man skal kalde det, ikke? Som vel at mærke er noget andet end statsgæld. Ja, det er præcis. Statsgæld, det kan være et problem, ikke? Det er noget helt andet. Men udlandsgælden, det er jo bare det her med, hvis man tager summen af alle private danskere og virksomheder, og staten for den sags skyld, og lægger alt det sammen og trækker fra og så videre over for udlandet, hvordan ser det så ud? Og det vil sige, at det synes vi som udgangspunkt ikke er så frygtelig interessant at snakke om. Og det er som sagt heldigvis heller ikke noget, man snakker så frygtelig meget om i Danmark længere. Det er som om debatten er kommet lidt videre end det, end den var i 90'erne. Og det er jo blandt andet, fordi vi har fået liberaliseret en masse af de her markeder. I dag kan du købe og sælge valuta stort set frit. Du kan låne og optage gæld og så videre i udenlandsk valuta fuldstændig frit, eller i hvert fald næsten fuldstændig frit. Og derfor er der ikke det her behov for, fra centralt hold at holde styr på, om pengene nu så at sige passer i forhold til, hvad der flyder ind og flyder ud af valuta i Danmark. Det er vi decentraliseret til de enkelte aktører i økonomien, i stedet for, at det er valutakontoret inde i Finansministeriet, der skal sidde og håndtere alt det, som det var for 100 år siden. Jeg tror, der hvor det nogle gange så alligevel bliver, eller grund til, at det nogle gange alligevel får opmærksomhed, det er jo fordi, at det ofte er der, hvor man kan begynde at så gøre noget rent politisk. Altså du kan, hvis der forsvinder, altså hvis der er en eller anden branche, der kommer i problemer. Jeg husker, der var noget for ikke så lang tid siden med tekstilindustrien i Italien. Jeg tror, det er 5 år siden eller sådan noget, ikke? For de begyndte at få nogle problemer og sådan noget, og så ville de gerne have, at de ligesom blev beskyttet mod den her unfair, nu sætter jeg anførselstegn, ikke? Unfair konkurrence fra udenlandske virksomheder. Og det kan man så gøre ved at indføre nogle toldbarrierer eller give nogle subsidier eller sådan noget, ikke? Og så kan du
så kan det se ud for, som om, at nu har man reddet de her italienske jobs, eller danske jobs, kan det selvfølgelig også være for den sags skyld. Og det man så glemmer, det er, at man jo faktisk, altså fordi man indfører noget tolv, så kan man jo dyrere for de europæiske forbrugere. Altså hvis du siger, at nu kan du ikke sælge tøj i Europa, hvis du bor uden for Europa, medmindre du betaler en eller anden tolv, jamen så vil priserne på tøj jo stige, så alle europæiske forbrugere vil så betale for, at de her italienske jobs, de så kan man kan holde hånden under de her italienske jobs, ikke? Så der er nogle konkrete, der vinder på det, og det bliver ligesom spredt ud på alle europæiske borgere, ikke? Ja, så det er jo, at vi måske lige skal spole en lille smule tilbage og sige, hvad er det egentlig for nogle gevinster, vi har ved handel? Jamen, de gevinster, vi har ved handel, som vi snakkede der, det er den her maskine, der gør, at du kan proppe noget ind og få noget helt andet ud. Og det er det, hvis man, det er en måde at se på det på. Men samtidig er der også, hvad skal vi sige, helt generelt nogle gevinster ved at handle bredere. Og det er sådan, at når du handler både personligt med andre individer, men også hvis vi betragter det, så giver det dig mulighed for grundlæggende at anskaffe nogle varer billigere. Altså når du skal købe noget, så når du flere steder at købe det fra, så kan du få det billigere, så kan du få det billigste sted, så du kan simpelthen få nogle varer billigere. Det er når du køber. Tilsvarende når du sælger, hvis du så kan sælge i hele verden, så kan du sælge dem dyrere. Og man kan sige, de to ting kombineret, det gør bare, at der samlet set er nogle enorme gevinster med at handle. Og de gevinster kommer blandt andet til udtryk gennem sådan noget som specialisering. Det er et af de steder, hvor man kan se det. At vi har nogle, altså man kan sige, hvis vi i Danmark skulle producere alting selv, så skulle vi jo have vores egen, chipsfabrik, altså nu taler jeg computerchips, ikke? Og ikke chips. Vi skulle have vores egen bilfabrikker, vi skulle have vores egen lastbilsfabrikker, alt muligt. Det var fuldstændig håbløst. Vi ville aldrig kunne få lavet noget der ordentligt. Så derfor giver det os nogle gigantiske gevinster i, at vi kan specialisere os i forskellige ting, og vi kan specialisere os i det, vi er gode til. En af de bevægelser, som jeg faktisk synes er ret interessante, som man har set, det er jo, at i Danmark havde vi jo for ikke så frygtelig mange år siden en meget stor skibsværftsindustri. Vi havde mange skibsværfter i Danmark, rigtig dygtige og gode skibsværfter i Helsingør og i BRV i København og Svendborg og Lindø havde vi, og alle mulige andre steder. En af de største, eller en meget, meget stor industri i Danmark, der var på forfronten af teknologi og alt muligt andet. Op igennem 70'erne, 80'erne og 90'erne, så lukkede det ene skibsværft efter det andet, og nu har vi, så vidt jeg ved, kun meget begrænset skibsindustri tilbage. Og hvorfor det? Var det, fordi vi var dårlige til at lave skibe? Nej, det var det ikke. Der var bare nogen, der var, så at sige, forholdsvis bedre til det. Altså, det viste sig, da man fik åbnet op for handel, fjernet handelsbarrierer, transporten blev nemmere, IT gjorde, at det var nemmere at kommunikere med hinanden på tværs af landegrænser og kontinenter. Jamen, så fandt vi ud af, at vi kunne få nogle, nogle sydkoreanere for eksempel til at bygge de her skibe for os. Det har faktisk godt været, at de muligvis ikke var helt lige så gode til det, som os til at starte med. De skulle måske bruge flere timer på det. Men vi havde noget bedre nytte, man kan sige. Vi kunne bruge de arbejde. Så vores arbejde skulle have en ret høj løn. Og det var blandt andet, fordi de var meget efterspurgte, fordi der også var andre god brug for de arbejde ved skibsindustrien. De kunne for eksempel komme ind i nogle maskinfabrikker, der lavede værktøj til at bygge skibe, osv. Højere op i værdikæden, som gjorde, at man havde nogle meget høje lønninger i Danmark. Hvilket igen var gjort af det, der gjorde, at vi ikke var konkurrencedygtige. Så hvad skete der, da man omlagde hele den der erhvervsindustri? Jamen det, der skete, det var, at vi kunne købe skib billigere. Vi fik frigjort noget arbejdskraft, som kunne rykke, man kan sige, længere op i værdikæden, og samlet set blev vi et meget, meget mere rigt land. Og det er bare et eksempel på de mekanismer, der sker. Så vi bliver rigere, når vi handler. Vi kan få et bredere produktudbud. Vi får langt større varietet i vores forbrug, og kan udvikle vores teknologi på en helt anden måde, end hvis vi ikke handlede. Så det er nogle af de grunde til, at vi gør det. Og faren er jo så der, som du siger, der er en bekymring for jobs. Det er et af de typiske argumenter, der kommer. Det er bare ikke noget særligt godt argument. Jo, på kort sigt kan man måske godt gå ind og beskytte nogle industrier, for eksempel tekstilindustrien i Italien, ved at lave høje toldmure og alt muligt andet, men det kommer med en regning. Dels kommer det med den regning, at varerne bliver dyrere for forbrugerne. Nu kan man ikke længere, så vil man ikke længere købe billige tøj i Italien. Helt konkret er der jo, kigger EU-kommissionen nu lige nu på, at man skal indføre toldbarrierer mod kinesiske elbiler. Altså,
Man er helt konkret med undersøgelser her nu, fordi man synes, nu kommer de her billige kinesiske elbiler, kan de tyske bilfabrikker nu klare det, så vil man indføre en toldbarriere. Og hvad betyder det? Det betyder, at det bliver dyrere for europæiske forbrugere at købe biler, men der er faktisk også nogle flere konsekvenser, og det er jo det her blandt andet med, at vi ikke nødvendigvis får udviklet vores hjemlige industri på samme måde. Hvis man beskytter den mod konkurrence, så kan man lidt ned og læne sig tilbage og holde fast i nogle gamle strukturer, i stedet for at udvikle sig. Der er jo også nogle af den her, man hører det her med, at det er unfair konkurrence, fordi de får, altså, lad os sige, man finder ud af, de kinesiske elbilproducenter, de får støtte fra den kinesiske stat, og derfor så kan de sgu ind og tilbyde en lavere pris her i Europa, og det bliver ligesom opfattet som unfair, og det er det også, men for hvem? Altså det er unfair for kineserne. Det er unfair for de kinesiske skatteborgere, ikke? Fordi de er med til at betale for bilerne for de europæiske forbrugere. Ja, præcis. Jeg ville synes, det er dejligt at købe en elbil, hvor den kinesiske skatteyder, der betaler en tredjedel af omkostningerne. Det synes jeg som forbruger er dejligt. Jeg kan godt forstå... Det svarer til, at komme ned i pølsevognen, og så hende, der står i pølsevognen, hun siger, at ejeren af pølsevognen, han, altså det koster 30 kroner at lave den her ristede pølse her, men du får den for 20 kroner, fordi han betaler 10 kroner. Det ville du jo ikke synes, det var uretfærdigt. Så ville du synes, det var dejligt, at han gad, og så sælge dig noget til under kostprisen, ikke? Og hvis det er det, kineserne gør, så skal de da bare blive ved. Ja, og der må man sige, så alligevel lige tilføje, at et men, og det er, at det er selvfølgelig ikke dejligt for de europæiske bilfabrikanter, hvis de ikke kan klare sig i konkurrencen. Ikke fordi de på nogen som helst måde er dårligere, men alene fordi, at deres konkurrenter i Kina, de modtager nogle statssubsidier. Det er selvfølgelig ikke særlig rart for dem, og dermed heller ikke deres arbejdere og underleverandører og alt muligt andet. Det kan jeg godt forstå. Og hvis vi skal se på det lidt bredere, så er der jo også den fare, kan man sige, i lige præcis den model, at de kinesiske myndigheder gør det her med henblik på at udradere deres konkurrenter, og så senere hæve priserne. Så i sådan et perspektiv, der kan selvfølgelig være noget ved det. Men i hvert fald skal man huske på det her med, at når man går ind og begrænser den her handel, og med et argument om statssubsidier, så sker det altså til skade for de europæiske forbrugere. Du sagde også på et tidspunkt det her med, at når skibsværfterne de lukker, så bliver dem, der arbejder på skibsværftet, på det konkrete skibsværft, de bliver så arbejdsløse. Og det er jo negativt for dem, kan man sige. Ikke? Og der hørte jeg nogen omtale, jeg har faktisk ikke selv hørt det før, men at økonomi, det er en stokastisk videnskab, mens naturvidenskab er mere sådan deterministiske. Så de ved, at hvis du slipper et lod, så falder det altid til jorden med den her hastighed, for eksempel, ikke, i fysik. Mens i økonomi vil man mere sige, at når du åbner op for handel, jamen så får du et bedre samfund. Altså, folk bliver generelt rigere, men du kan sagtens finde eksempler på nogen, der faktisk har tabt på handel, ikke? Altså, det kan godt være, at der er mange på det skibsværft, vil jo finde nogle andre jobs og komme videre og få et fantastisk liv efterfølgende også, ikke? Og få nogle af de her benefits for den her handel her. Altså, selvfølgelig, de skulle skifte job, men de får også billigere produkter, fordi man nu kan have bedre handel, ikke? Men der er også nogen, som ikke får et nyt job, eller som måske får et meget, meget dårligere job, og som samlet set faktisk ender med at tabe på at man har åbnet op for international konkurrence. Og jeg synes, det er en meget god måde at beskrive det på, det her med, at det er en stokastisk videnskab, fordi det kan man kan sige, i gennemsnit, så får vi det bedre, men ofte vil der jo være nogen, der taber på den her politik. Altså nogle konkrete individer, som taber på politikken. Og det skal man selvfølgelig være helt, åben over for, og ikke alt for, det skal ikke være arrogant over for, at der kan gemme sig nogle menneskelige tragedier i det her. Og det er jo blandt andet også en af årsagen til, man kan sige, vi har det velfærdssamfund, vi talte om tidligere, der kan samle op i nogle af de her folk, der så at sige falder igennem på markedet. Mm-hmm. Så har vi et velfærdssamfund, der i hvert fald i et eller andet omfang samler op. Det vil selvfølgelig aldrig være en fuld kompensation, hvis man har haft et job, man har været glad og stolt af, og så ind på dagpenge bagefter. Det er der jo ikke nogen, der synes er en god handel. Men dog noget, der begrænser de her negative konsekvenser, der er ved at have en åben og dynamisk økonomi. Og hvad kan man sige, hvad er den anden mulighed? Men den anden mulighed, det er, at vi fryser alting fast og støber det i beton, og siger, nu skal markederne aldrig udvikle sig, og vi vil ikke tillade ny teknologi, fordi altid, når vi får ny teknologi, så er der noget gammel teknologi, der bukker under, så at sige. Mm-hmm. Altså, skal vi så også forbyde computer, og skal vi forbyde kunstig intelligens, osv., fordi det har nogle ændringer. Og der tror jeg trods alt langt de fleste vil sige nej, fordi hvis man havde gjort det for 10.000 år siden, så havde vi jo alle sammen gået rundt med et spyd i hånden og jagtet antiloper, ikke? Og døde af sult, inden vi var 20, langt de fleste af os. Og det er der ikke nogen, der vil have, selvfølgelig. Så ja, det er ikke fordi, man skal være, lukke øjnene og glemme, at det har nogle konsekvenser, men det er ikke for alvor et argument for at standse udviklingen. Nej,
nu har jeg nær sagt til alles bedste, men det er til gennemsnitets bedste, at vi handler med hinanden og tillader det her, ikke? Og så er det nok bare en omkostning, man er nødt til at acceptere, at der så er nogen, der falder igennem en gammel noget, og det må man så håndtere på en anden måde. Og der kan velfærdsstaten for eksempel være en måde at gøre det på, ikke? Og så er der jo en anden omkostning, som jeg tidligere lidt har værfet væk, og det var det her med sikkerhedspolitik. Og der, altså når jeg holdt de her forelæsninger for førsteårsstuderende indtil for 2-3 år siden, og et af argumenter, der kom op, det er det med forsyningssikkerhed og sikkerhedspolitik. Vi skal passe på med at være afhængige af Rusland og sådan noget. Så sagde jeg, nej, det er meget bedre at være afhængige af Rusland, og at Rusland er afhængig af os, fordi det forhindrer krig. Se bare på EU, vi har ikke været op og slås med hinanden i Vesteuropa siden 2. verdenskrig, gudskelov. Blandt andet, fordi vi handler så meget med hinanden, så hvis vi ville gå i krig med hinanden, så ville det have så enorme omkostninger for begge parter, fordi al den handel ville ophøre. Og det har for mig altid været et argument for, nej, det er faktisk meget, meget bedre at handle med russerne og kineserne og alle mulige andre, fordi det vil være om ikke en garanti for fred, så i hvert fald noget, der modvirker risikoen. Præcis, og modvirker risikoen for krig, ikke? Der må vi jo så også bare acceptere nu og erkende, at det var ikke noget, der afholdt Putin for at indlede den her forfærdelige krig. Han havde nok heller ikke regnet med, at det ville føre dertil, hvor det gjorde. Men ikke desto mindre, så virkede det jo ikke i det eksempel. Jeg tror dog stadig, at vores massive handel med Kina, som er jo så langt, langt større end vores handel med Rusland. Altså vi handler jo langt mere med Kina, og ikke mindst USA handler langt mere med Kina, end de gør med Rusland. Og på en langt bredere palette af produkter, hvor Rusland det er stort set kun energi og råstoffer, hvor Kina det er alt muligt. Og det er der, jeg vil sige, jeg tror trods alt stadig, at der er det voldsomt medvirkende årsag til, at vi forhåbentlig ikke får en krig over Taiwan, eller sådan noget den stil med Kina. Der er ikke nogen garantier, det skal man ikke udstede her, men jeg tror i hvert fald, at det medvirker til fred, at vi handler med Kina, og så må vi måske acceptere en vis risiko, hvis vi kommer i en ulykkelig situation. Ja, og tesen er jo, at man kan sige, der er både sådan nogle hardcore økonomiske argumenter for at det skulle virke på den måde, så er der nogle så lidt mere bløde argumenter. De hardcore argumenter er jo dermed, at det koster dig. Altså prisen stiger, fordi nu, udover at du så skal sende soldater sådan noget i krig, jamen, så mister du også dine handelsforbindelser, som leverer altså måske mad, eller hvad jeg, altså nogle vigtige ting til dig. Så omkostningen ved at gå i krig stiger. Plus, at det kan også blive sværere at så overbevise befolkningen om, at dem på den anden side er nogle banditter, hvis det er, hvis folk handler med dem jævnligt, og siger som jeg har mødt masser af tyskere for at tage den gamle tid, ikke? Og handler med dem og laver forretning med dem, så de er fuldstændig ligesom os. De er ikke så meget anderledes. Så er det jo svært at overtale befolkningen til at så sige, at vi skal gå i krig med dem her, fordi de er nogle dårlige mennesker, ikke? Jo større erfaring du har med at omgås den slags mennesker, ikke? Eller den anden type mennesker. Ja, god pointe. Der var en ting, som jeg godt lige vil have, vi slutter af med, Claus. Det er import og eksport. Jeg har en arbejdsstil til det her afsnit her, som er, at det skal være et eksport. Jeg skrev forkert her, kan jeg se. Export sucks og import rocks. Ja. Fordi man snakker jo tit om eksport som noget, som det gode ved handel. Altså jo mere vi kan eksportere, jo bedre er det på en eller anden måde. Ikke? Ja, et godt eksempel er landbruget for eksempel. De stiller sig af og til op og siger, at prøv lige at høre, vi skaffer så store valutaindtægter til Danmark. Vi sælger for x milliarder kroner i udlandet og eksporterer en hel masse. Det er sådan noget, man er meget stolt af. Altså eksportvirksomheder stiller sig typisk op med stolthed og siger, at se her, hvordan vi sælger vores varer i hele verden, og det er godt for Danmark, at vi gør det. Det er sjældent, man hører en importør sige det, stille sig op på ølkassen og sige, vi importerer for 15 milliarder kroner fra Kina hver eneste år. Vi er nogle ægte nationale helte, fordi vi importerer så meget fra Kina. Det hører man ikke. Nej, jeg tror folk, de vil synes, det er nogle tosser, hvis de ikke stiller sig op til det. Ikke? Men i virkeligheden, så er det jo samme funktion. Altså man siger, den tror lidt hårdt op og siger, at eksport sucks, ikke? Fordi at eksport er nødvendigt for, at vi kan få import. Men altså prøv at forestille dig, hvis man bare kunne importere ting, man har lyst til, uden at skulle eksportere noget, det er jo et indfødder, ikke? Så vi spiser alt det bacon selv, som landbruget eksporterer, ikke? Ja, det er det. Altså i virkeligheden så er eksport jo noget værre noget, ikke? Altså der står nogle, nogle fabriksarbejdere over i Billund, eller i Struer, og laver nogle meget, meget fine BO-anlæg, og de pusser og polerer på dem, og det bliver virkelig flot, det der BO-anlæg. Jeg har brugt tusindvis af timer på at lave det der flotte fjernsyn. Og hvad sker der så, når de er færdige? Så putter de en papkasse i en container og sender til Kina. Det er totalt nedtur, ikke? Det ville være meget federe, hvis jeg fik det, ikke? Og det er jo et eksempel på, man kan sige, eksport sucks.
Det fede er jo, at når jeg åbner papkassen med det der fjernsyn, jeg kan stille hjem i min dagligstue, det er jo det, jeg synes er det fede, ikke? Og det er jo netop importen, der gør det muligt. Det er importen, der er det fede, og faktisk eksporten, der er det sure. Men der er det så, du siger, at man kan sige, det er også eksporten, der gør importen mulig i sidste ende. Vi skal jo sælge noget, for at vi kan få noget hjem igen også. Ja, men vi tager lidt tilbage til merkantilismen, ikke? Altså det der med, at der er ligesom en idé i, at man skal opbygge et eller andet stort handelsoverskud, så være sådan, hvor til hvad? Altså, det skal vi jo bruge til at købe ting. Altså, der er jo ikke noget ved, at vi Joachim von And er jo sådan en parodi på, hvordan man kan være lidt skør, og så kun gå op i pengene i sig selv. Men de fleste mennesker tjener jo penge, fordi de gerne bruger dem på at købe et eller andet. Og det er jo det, der er formålet med eksport, det er jo også at købe, altså det er at få penge nok til at så købe noget i udlandet, ikke? Ja, fordi den her merkantilistiske måde at tænke på i virkeligheden før Adam Smith, det var blandt andet også noget, der kom af den sikkerhedssituation, man havde tilbage i 14. og 15. og 1600-tallet, hvis du var en europæisk fyrste for eksempel. Hvordan fik du sikkerhed der? En måde for en dansk konge for eksempel at sikkerhed på, det var at have en masse guld nede på kistebænken, fordi hvad gav det her mulighed for? Det gav mulighed for at hyre lejetropper, så han kunne forsvare landet. Så han ville gerne have guld nede på kistebunden, fordi det gav ham personlig sikkerhed, og dermed jo også landets sikkerhed, men det var måske mindre interesseret i. Han fik i hvert fald personlig sikkerhed ved at have guld nede på kistebunden, ikke? Men det er ligesom, altså det argument er jo ligegyldigt nu. Altså det er jo ligegyldigt at have guld nede på kistebunden, bare for at have guld nede på kistebunden. Det handler om, det er at have et godt liv, kan man sige. og blandt andet gennem at forbruge, og drikke en god rødvin, og tage ud og rejse, eller hvad det nu er, gå i biografen, hvad man synes er sjovt, ikke? Men det er sjovt, at det stadigvæk fylder så meget i. Altså man har også de her eksportkredit, hvad det hedder. Jeg hedder ikke eksportkreditfonden og eksportrådet og sådan noget. Vi har ikke altså, importrådet, det findes ikke, eller importkreditfonden. Hvorfor ikke egentlig? Altså, det sådan, og hvis vi skal det kunne man sagtens forestille sig, ikke? At man sagde at du kan, vi hjælper dig med at, altså den usikkerhed, der måtte være ved import. Ja, det er ikke fordi, at nogen synes, det er en god idé, men altså, det vil være lige så godt argument at sige, at den usikkerhed, der kan være ved at importere noget, den valutarisiko, der kan være, den hjælper vi der med, fordi at import er rigtig, rigtig vigtigt for det danske samfund. Ja, altså alle de argumenter, der er for at have et eksportkreditråd eller fond og ordning og så videre, støtte til det, den kan man lige så godt vende om og sige import. Fordi det må da være mindst lige så godt at skaffe nogle 5% bedre handler, deals, når du importerer, så du kan importere, hvad skal jeg sige, den samme mængde 5% billigere, eller noget til 5% højere kvalitet for samme penge. Det må være mindst lige så godt, som hvis du vender den rundt og eksporterer 5% mere, ikke? Altså det er jo præcis den samme gevinst, vi får ud af det som danskere i sidste ende. Gode handler skal gå begge veje, ikke? Lige præcis. Var det for i dag, Claus? Det tror jeg, det er for i dag. Så vil jeg sige tak til alle, der lytter med. Husk, I kan sende os en mail på principperne@gmail.com, og så vil også kontakte os på, i hvert fald mig, på sociale medier. Tak for i dag. Få mere økonomisk indsigt næste gang, hvor vi endnu en gang vil begive os ud i at forklare, hvorfor verden ikke er så simpel, som man tror, og hvordan det økonomisk teori og empiri kan hjælpe os med at forstå, hvordan verden hænger sammen. Du kan finde links og læse lidt om Claus og mig i show notes, hvor du også kan finde vores Twitter-handles. Tak for i dag.